Det er i dag, torsdag den 25. november 2010. Vi er på besøg hos Jørgen Stilling Olsen, tidligere ejer af Gamle Ishøjgård i Ishøj. Jørgen, tak for at vi måtte komme og høre din historie om Ishøj og Gamle Ishøjgård, som jo er en gammel slægtsgård, der ligger dør om dør med ny Ishøjgård. Men først skal vi måske lige sige, at vi er på Hvidegård ved Roskilde, hvor du har boet i siden 1959. Fortæl lidt om, hvordan kom du til at bo her? Ja. Det kan jeg fortælle, da jeg var færdig med min landbrugsuddannelse. Da jeg kom hjem fra Amerika, der begyndte min far og jeg at køre rundt og se på gårde. Mm-hmm. Det tog lidt to år, inden vi fandt den rigtige. Og det var den. Det er der, hvor vi. Det er der, hvor jeg i dag. Ja. Så. Og har været så de sidste godt 50 år. Ja. Sammen med din kone. Næsten også 50 år. Fordi hun kom til et par år senere, ja. Har jeg forstået på. Ja. Men det var bare sådan lige for at sige, hvor vi er henne nu. Men det vi jo skal snakke mere om, det er jo Ishøj. Men vi skal også lige have på plads, jeg har spurgt dig før, navnet Stilling. Hvor dukker det op henne? Ja, det er pudsigt. Ja. Fordi, så skal vi så tilbage i historien, at i 1914, der sker der det, at min farfar på Ishøjgården, ja. Ikke Gamle Ishøjgården, men på Ishøjgården. Ham hedder Karl. Han, Karl Olsen. Ja. Han besluttede, at han vil bygge et nyt stuehus. Og da der var tre børn, og så min farfar og farmor, de var så nødt til at skulle flytte ud i en af udlængerne. Og der var ikke ret godt plads. Aha. Da det kom skolelæreren i Ishøj for Øre, som var barnløs, han boede ude i Georgs Vinge. Ja. Han hed Stilling Blichfeldt, og han tilbød så min farfar, om ikke han måtte få min far boende, mens de byggede stuehuset. Ja. Og min far var der så et helt år. Og nu skal det sige, at de var barnløse, og han blev jo godt forkælet derude. Mm-hmm. Så det var jo alle tider for ham at komme derud og blive forkælet. Og da han hed Stilling Blichfeldt, den lærer. Og så var min far, han sagde, hvis jeg nogensinde får en dreng, der bliver gift, ja. Så skal han have Stilling. Og det blev så dig? Og det blev så mig. Ja. Men nu var vi sådan lige ved at komme ind på din far, så det venter vi lige lidt med, men vi skal lige have placeret Gamle Ishøjgård. Den ligger på Søndergade, nummer 19 i Ishøj. Ishøj. Ja. Og hvis vi går lidt tilbage i tiden, så har jeg sådan læst mig til, altså Sankt Olaj Kirke i Helsingør. Det hørte den under. Det hørte den under som? Ja, i 1688 hørte den under. Men kom så senere under godset Bensonsdal. Men altså, det er det første 1688. Det er 16. det første, man ligesom har registreret omkring Gamle Ishøjgård. Ja. Ja, den har, ja, nu har jeg læst, at i den gamle annaler, at den allerede i 1300-tallet, figurerer den. Begyndte at dukke noget op om. Der begyndte at dukke noget op om den. Omkring, ja. Men det er først efter Sankt Olaj i 1688, at vi har kendskab til ejerne. Ja. Men inden vi lige snakker videre om ejerne der, så vil jeg godt sådan lige høre, at du fortæller lidt om din far og din mor. Din far, fordi det var jo så ham, der kom til at bo på gården og, ja. Og blev ejer af den. Han hed Hans. Min far hed Hans Olsen. Og han var så født på Ny Ishøjgård. Og på hos min farfar og farmor. Og de var tre søskende, som jeg også nævnte før. Ja. Og Gamle Ishøjgård, der var så tre ugifte søskende, som ejede den på daværende tidspunkt. Men dem tager vi også lige lidt senere, Jørgen. Okay. Altså, hvis vi lige tager din far, altså, og hvor gammel han blev. Og, altså, han var født på en ny Ishøjgård, som jo lå dør om det, ja. Som er Gamle Ishøjgård. Ja. Ja.
Jeg har forstået på dig, at han blev 79 år. Ja. Og var ikke helt rask de senere år. Nej, de senere år var han ikke rigtig rask. Nej. Og han kom op på Torsbo. Men at, ja. Han tog det som mandfolk. Og han døde så i? Han døde i 1983, 79 år gammel. Og så lige tager din mor også, som hed Ellen. Mor var så uheldig at få sukkersyge, og der afsted kom, at mor blev på sin gamle dag totalt blind. Ja. Og hun kom ud på Kærbo. På Kærbo. Kun på Kærbo, ikke på Torsbo? Nej, far var... Ja. Okay, men det var først efter far var død, at hun kom altså der. Hun blev på gården hun blev på gården indtil hun døde i 94, og hun kom på Kærbo i 88. Ja, så hun har været dernede nogle år alligevel, ja. Hvor I så har... Ja. Men det var sådan lige din far og mor, vi fik på plads, men så ville jeg godt tilbage til netop ham der. Der blev ejer, rigtig ejer af gården. Ja, det blev han så ikke helt, fordi det var Bent Sundsdal, sagde du, der blev ejer. Men alligevel dukkede der et navn op, der hed Christen Andersen. Christen Andersen? Ja. Overtager den i... I hvert fald i slutningen... Ja, omkring 1789. 1789, tror jeg, ja. Der. Ja. Nej, det er 94. Nå, det er også lige meget. Ja, lige meget, ja. Det, Men det er Benson Stahl, der... Men de var ejer af den, Benson Stahl. Ja. Men han var så fester under, og det var de jo alle sammen dengang, Festebund, alle gårdene. Ja. Men han blev fri for hoveri. Hoveri, det er jo, hvor de skulle afgive mandskab til godset vederlagsfrit. Altså hovedgodset, ja. Hovedgodset. Ja. Men Langensgården og Gammelsgården blev fri for hoveri. Langensgården lå på daværende tidspunkt også i Israels by. Ja. De blev fri, men de måtte afgive temmelig store pengebeløb. Og de måtte købe sig fri, simpelthen? De købte sig fri. Ja. For at slippe for hoveriet. Ja. Han var så den første, der egentlig blev rigtig ejer af Gamle Isergård, det er omkring 1801, der blev han rigtig... Så købte han den af Benson Stahl. Det er sådan set den første ejer, ja. Egentlig ejer, ja. Ja. Og jeg har jo også kigget i de gamle papirer, det har du også op til snakken her, ja. At slægtsbog, det er noget, der er ført langt tilbage. Ja. Jeg har fået det ud af, at han måske var den, der startede på den slægtsbog. Men det kan vi Jeg ved altså, den som ligger der, ja. Det er den far har fået beskrevet. Ja. For far gik mig op i slægten. Ja. Men det er morsomt at læse i den forresten nu. Ja. Især når man blev lidt ældre. Ja, og har tid til det. Ja, og har tid til det også. Men der er sådan lidt mellemregninger, men jeg vil sådan set godt springe frem til, hvordan din far han egentlig blev ejer af Gamle Isergård, fordi det var noget med en... Ja, lad mig høre. Nu skal vi jo... Nej, du springer altså noget over. Ja, men så fortæl det, som du... Fordi den mand, som overtog den i Christen Andersen. Christen Andersen. Ja. Så kom der... Hans søn overtog den så efter ham, ja. Som hedder Anders Christen. Ja. Og det var hans børn. Nu skal du holde fast. Ja, holder fast, ja. Han havde jo... Jeg tror, det var 8 børn. Ja, skal du have. Og den ene, Christen Larsen, ja. Fik ny Isar i går. Ja. Så var der 3 ugifte, som overtog Gamle Isar i går. Ja, nu er jeg med igen. Kan du følge? Jeg er med. Du går god, man skal holde ørerne stille. Ja, jeg er med. Og jeg kan jo så huske den yngste, Kirsten Larsen. Som er den sidste, der døde. Som den sidste, der døde i 45. Ja. Men da de var ugifte og blev meget gamle, gik det allerede i... hvor var det? Det var omkring... mellem 1912 og 1920, efter de gik... over til deres bror på Ny Isergård. Ja, altså din fars min far ja. Og mor. Ja. Og spurgte min farfar, om ikke han kunne lade min far, Hans Olsen, overtage
Ja. Gammel Ishøj Gård. Og dengang var han ikke meget mere end 10-12 år? Nej. Nej. Og han var født 4. Ja. Men det forpurrede min farfar, fordi han sagde, jamen, det vil jeg ikke være med til. Mm. Du ved ikke, hvad han bliver. Nej, for han... Han kan jo blive forbryder, sagde han så. Jamen, Gud bevare, sagde han så. Jamen, det ved man aldrig, sagde han. Her kommer vi med en gave til. Ja, her kommer vi med en gave, og de var helt paf. Ja. Og nu skal jeg skynde mig at sige, når man sådan gik over til naboen dengang, der klædte man sig om i statstøj. Mm-hmm. Ifølge min far. Ja. Men min far var tilbedt dem, at han kunne få bakjorden. Og det blev det så til i en del år. Indtil de så kom igen, da far havde udstået sin læretid på landbrug og var kommet på landbrugsskole, så vågede de så derover igen i statstøj, som far han fortalte. Og ja, men nu var tiden kommet. Nu kunne han godt overtage det. Nu kunne han godt, fordi nu begyndte han at arte sig til. Ja, for han skulle ikke gå i skole dengang. Nej. Og vide, at han var ejer af byens største gård. Nej. Det ville din far ikke være med til. Det ville han ikke være med til. Min farfar ikke være Nej. Med til. Nej. Men han overtog den så i 1927, hvor han var 23 år gammel. Der fik han skøde på Gamle Søgård. Men også der lidt omkring, det var nogle lidt specielle vilkår, der fulgte ja, skøde. Ja, der fulgte jo mange med, altså... Nu kan jeg ikke huske. Nej, men jeg har sådan også kigget, og det var noget med, at der skulle leveres mælk ved døren hver morgen. Ja, og det var noget af det, der irriterede far lidt. Ikke fordi jeg skulle af med det, Nej. Men det var fordi, de kunne slet ikke drikke alt det der mælk. Og så smed de det bare ud. Ja. Men det var en torne øje for far. Og han var så i lag med dem, om ikke de kunne nøjes med lidt mindre. Hvad står der i papirerne, sagde han. Og så blev det altså derved, simpelthen. Han ville ikke være uvenner med dem på nogen måde. Men det generede ham, det der, at de smed. Men der var også andre vilkår, at de skulle have køretøj til Ja, de skulle have stillet, og det blev aldrig til noget. Nej, jeg har også nogle papirer fra gamle tid, hvad der var i overtagelsen. Mm-hmm. Og hønsehold og så videre. Ja, og hønsehold har også været nævnt. Ja, hønsehold og så videre. Men inden, så overtog han gården der, som ikke ret gammel, jo 23 år. Ja. Men han skulle jo over bo der på et eller andet tidspunkt, jo, og der var ikke noget at bo, eller de ville Nej, det er sjovt, du nævner det, fordi nu var problemet, så var min farfar, han sagde, jamen hvor pokker skal I bo? Du skal jo snart giftes. Ja. Han blev så gift i 28. Og så gik min farfar og far derover og siger, jamen nu bliver I jo nødt til at flytte ud, når han skal giftes. Men det kunne der ikke blive tale om. Det havde de ikke planer om. De havde boet der i så mange år, og de ville ikke ud. Jamen hvad så? Ja, det vidste de ikke. Så gik farfar og far hjem igen, og så gik der nogle dage, så kom de over igen. I statstøj. Vi har tænkt over det problem, I løb ind i, og vi er kommet til det resultat, at vi vil bygge et nyt stuehus. Vi skal ligge der, pege det, og vi vil betale det halve. Aha, det er tilbud. Det var jo noget, der passede. Og dengang, der har jeg fortalt det... Blev det så ved det? Det blev ved det, ja. Og det er, hvor det ligger i dag. Og det er det stue, og det er det hus, der ligger i dag. Og det kostede den formidable sum af 28.000 at bygge. Og med det, at de var lidt... Det kunne godt have saleret lidt over, det var malerregningen. Den var på 700 kroner for at få malet hele. Det kunne de alligevel ikke... Og det var far så forgrinet af som gammel, at det var jo forfærdeligt. Men inden vi nu sidder i dag, jeg var faktisk forbi i går, og huset er et nydeligt hus stadigvæk. Ja. Men hvor er det gamle stuehus, har du fornævnet om? Hvor boede de henne, de tre søstre der? Ja, når du kommer op i gården, så kører du næsten lige ind i det lidt til venstre. Ja. Den lange længe, der ligger derovre. Det var deres... Det var deres stuehus til gården. Aha. Det var, og jeg kan huske, hele gården var jo stråtægt. Ja, vi vil godt høre lidt mere om gården, sådan, hvordan så den ud dengang. Det var stråtægt. Stråtægt, ja.
Og den østre længe var Bettys værk. Ja. Og det er jo, men det er jo, den har jo ikke navnet gamle så går for ingenting, for den længerne er jo fra 1840. Mm-hmm. Udlængerne. Ja. Okay. Ja. Men der var strøt, jeg kan huske over på det gamle stuehus. Jeg har jo billeder af det, også på udlængerne, at der var stråtag på det hele. Stråtag på det hele, ja. Jamen gik det bare til, eller brændte det på et tidspunkt? Nej, det lagde far på. Faren lagde fast her over det hele. Ja. Så der har aldrig været noget det brændte ned eller noget? Og det, man har bare skiftet det, ikke? Da det var udtjent? Eller han, altså. Ja, det var udtjent dengang, så far. Ja. De kunne simpelthen ikke mere. Nej. Men det vil sige, at altså, de blev først alene på gården, din far og mor, derefter 45, da den sidste døde af de der tre søstre. Ja. Hun havde en husholderske til at passe hende. Hun skulle ikke på plejehjem. Nej, okay. Det kunne ikke lade sig gøre dengang, det ville hun ikke. Men de tre søstre der, bare nu skal vi ikke dvæle med dem, men Lars, han var den enige ejer, og så de to andre, var de husbestyrerinde og noget? Ja, hun står som husbestyrerinde. Og den anden var noget? Eller husholderske. Husholderske også. Og Anders, og det her undrer mig, Anders Larsen, som var den ældste af de tre, ikke det var ham, der overtog gamle Søgaard. Men det kan man ikke vide, hvad der har ligget. Det ved man ikke noget om, nej. Men det var så ligesom, at vi fik sat din far og din mor på plads i Gamle Isørgård. Hvis vi sådan lige skal blive lidt ved din far stadigvæk, altså jeg har forstået på dig, han rejste også ud af, da han dygtiggjorde sig eller uddannede sig. Han var ude og lære landbrug, ligesom jeg var, på forskellige gårde. Han var også uden for landets grænser. Ja, han var i England, og han var i Frankrig. Og Frankrig, ja. Og ja. Hvor meget han lærte, det ved jeg ikke, men... Jeg fik da set sammen. Jeg fik set sammen, det er jo ikke så. Nej, og jeg har også sådan studeret lidt om, hvordan din far sådan gebærte sig. Altså, det var dengang, da vi når frem til omkring sådan slutningen af 60'erne og 70'erne, der begyndte at ske meget i Ishøj, og det synes din far måske ikke lige var det, der var det i Ishøj. Nej, han mente jo, at der gik noget af landsbymiljøet. Ja, ja. Alle de nymålene, der begyndte ved nede i den anden ende af kommunen. Ja, ude ved stranden. Ja. Men, det var pludselig, fordi de blev i og for sig ikke regne med til Ishøjerne, dem helt ude ved stranden. Nej, det var nogle andre nogen, ja. Det var det var ligesom meget trangilderne. Ja, og Torslunderne. Og ligesom med den anden side til Torslunderne. Man var, så de rigtige Ishøjer, de boede i? De boede i landsbyen. Ja. Jeg har også som til at snakke med nogen der fra Torslund, de mente jo, at det rigtige, det var i Torslund. Det var Torslund selvfølgelig. Ja, sådan, sådan er det jo. Ja. Men der var mange gårde der, altså din far var ikke det der med udstykningen, og det lå måske da ikke lige for i Islandsby, men der var mange gårde ned i den østlige del. Ja, men udviklingen kom jo i den østlige ende af kommunen. Ja. Men skete jo ikke, det var jo først her på det senere, de sidste 10-15 år, at det skete i Islandsby. Ja. Men det var din far ikke specielt ked af, har jeg forstået. Ja, det er ikke skudstykkes, det? Nej, han var sgu meget for at skulle afgive ord til det der, fordi de stjæler det hele for os alligevel. Altså. Ja, ja. Jamen, jeg kan sådan en lille historie været lidt på det. I skulle så afgive på et tidspunkt et areal til Vi skulle afgive det til skolehallen. Og boldbanen. Hvad hedder det? Idrætshal dernede, eller hvad det er. Ja. Og det har været i slutningen af 60'erne og først i 70'erne. Ja. Fordi det kan jeg faktisk huske, har jeg nævnt for dig, da jeg var i Tænkevalding, at nu var der en gal landmand, der ville have et langt plankeværk. Jamen, det var mig på sinde, fordi det på den betingelse sagde, at det koster det, og så skal der være et plankeværk. Så I havde ikke? Og det skal i kommunen vedligeholde på begge sider. I min tid og i min søns tid. Og det var I jo så forgrinet af ude på kommunen. Ja, lidt var vi i hvert fald. Nogle men det var som årene gik, så synes jeg, det var genialt, fordi ellers havde vi jo haft alle skolebørnene løvende ind i marken, i kornmarken. Det var jo legeplads så. Ja. Og det var derfor, at han ville have det op. Jeg så det i går, og det savner lidt lidt vedligeholdelse, jeg kunne lige fortælle dig. Men det må de jo så selv om, jo. Nu er vi ude af det. Ja. Men ellers er altså lidt om gården stadigvæk dyrkning. Hvad for? Den var på omkring 100 tønder land, du går. Ja, godt i 100 tønder land. Hvad blev den brugt til altså at skifte det karakter hen ad vejen? Ja, det var planteavl. Ja. Det steder planteavl.
Men også dyr på et tidspunkt, ikke? Eller? Ja, jamen, der var jo fuldt besat med, vi havde jo, jeg tror det var nogen 40 malkkøer dengang. De blev så sat ud i 1957, blev de sat ud. Fordi også, det var for krævende, eller hvad? Eller? Ja. Og det knev med at få nogle ordentlige mennesker til at være. Det var for krævende mandskab og sådan noget, ja. Og udviklingen gik den vej, at man satte køerne ud. Der var, det gjorde de jo alle sammen. Ja, ja. Og så gik der nogle år, nogle få år, så da jeg så kom hjem og være, så begyndte jeg at sætte nogle grise ind. Og det fik jeg så til at køre rundt. Altså ude på din fars? På min fars gård, ja. Og jeg startede i det små. Og så lige pludselig fandt far ud af, at han laver lidt penge på det, den dreng, ja. Så det må, jeg må hellere overtage det, sagde jeg faktisk. Ja, fordi du overtog jo sådan, hvad skal vi sige, den praktiske drikken af den, inden du blev ejer af det. Ja, det gjorde og jeg. Og hvornår gjorde du for ja, det gjorde jeg, da jeg kom hjem der i 57-58, ja. Men det var ikke, fordi din far var specielt nej, ikke det, men han nej, synes, nej. Det, du gjorde men det var ligesom, at han sådan slugte mig ind i driften af gården. Og det var jo også godt nok, så ja. Og så da jeg så overtog, da vi så fandt den her Hvidegård, så overtog jeg det hele, driften, ja. Kun driften. Hvis vi lige tager stadigvæk gården, inden vi forlader den, altså din far, det var din far, der købte lidt hus nede på Søndergade også, ikke? Et gammelt hus, er det rigtigt? Jamen det er jo helt, men det er jo tilbage i 30'erne. Nå, så ja, tilbage eller frem i 30'erne, eller hvornår det var. Ja. Jamen der, hvorfor gjorde han det? Det købte han bare for... For at have et hus til et funktionærbolig. Nå, det var til... Nå. Det var til en gift fodermester. Okay, ja. Der boede der. Ja, for I havde en del mennesker omkring jer også til at passe. Ja, ja. Og servicere. Der var jo fire elever. Mm-hmm. Og en kokpige og en stuepige. Og en barnpige. Og en barnpige, ja. Og, ja, samtidig var de fem, og så var der i høsten, der var der flere. Ja. Til at hjælpe marken. Ja. Der var et par stykker til. Men det var jo det. En hel del af... Der var mange måneder med. Ja, det har der været jo. Ja. Så, og ikke så meget maskineri dengang til at gøre tingene. Nej, det kom jo hen ad vejen jo. Ja. Men det var morsomt at følge med. Følg med udviklingen. Ja, ja. Men hvis vi lige tager Ishøj, ny Ishøjgård, så ja, den er jo så solgt sidenhen til Ishøjgård. Den blev så solgt til kommunen. Til Ishøj Kommune, hvor der er noget helt andet på den. Ja. Og jorden bliver formentlig bortforpagtet. Det var sønnen Svend Friis, der forpagte den i mange år i kommunen. Ja, Svend Friis, ja. Men så er der jo udstykket af alle de der kolonihaver. Ja. Ja. Men vi vender nok tilbage til gården igen, men jeg skal lige så også for at have dig sådan lidt på plads. Altså du er født hvornår? I 1933. I 33, ja. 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 Og du er selvfølgelig så født på Gamle Ishøjgård. Jeg er født på Gamle Ishøjgård og opvokset der. Og du har ingen søster? Nej. Jeg har sådan kigget, hvor mange der egentlig boede i Ishøj dengang, og der har jeg fundet ud af, der boede 1388 mennesker. Ja, vi kendte hinanden alle sammen. Ja, mere, i hvert fald, dem var vi i landsbyen i hvert fald, ja. Ja, dem der var selvfølgelig. Ja. Og i dag er der så godt 20.000 mennesker i Ishøj, ja. Så der er sket noget i de år. Og der er ikke ret mange, der kender tilbage i Ishøj. Nej, alligevel kan jeg forstå sådan, når vi har... Der er nogle enkelte stykker, selvfølgelig er der det. Men, der er mange navne, der ja, dukker op. Ja. Men hvis vi sådan også ligesom siger, skole kom du i, og Ishøj Centralskole, ja. Den var spritny. Den var helt ny, ja. Ja. Det var 1940. Ja. Du så et billede. Ja. Og det var under lærer Elm, som var første lærer, eller skoleinspektør. Eller hvad det nu hedder? Lærer Petersen og lærer Ronje. Ja. Og frøken Andersen og frøken Larsen, ikke at forglemme. Nå. altså gamle skole, er der nogen af dem sådan på egen i dag, man kan huske navnet, du gik sammen med der i de tre år? Fordi du gik der kun i tre år, jo. Jeg gik der desværre kun i tre år, han er sagt. Men gik du sammen med nogen af dem, som vi i dag sådan nikker, det er jo ham og det er jo hende? Nej. Ja, der er nogen, selvfølgelig er der nogen enkelte,
Men da vi ikke ser hinanden hver dag, så forandrer vi udseende, ja, jo. Klart, ja. Så, men det blev kun til 3 år, så? Det blev 3 år, ja. Så flyttede du til? Så skulle jeg over i Tostrup Privat Realskole. Ja. Hvilket jeg var meget imod, men det var ikke noget. Det valgte du jo, åbenbart. Hvad var? Jeg siger, det valgte du jo åbenbart. Ja. Og det gjorde du måske ikke. Nej, det var bare en efter. For der er min far gået og hans søskende, og så sådan, det synes han, det var en god skole. Det var rigtig godt, ja. Fordi de havde sprog. Ja. Og i dag der er jeg glad for, at jeg kom derover for så vidt. Mm-hmm. Fordi jeg har haft meget glæde af de sprog, jeg lærte derovre dengang. Ja. Men desværre sprang jeg en klasse over. Mm-hmm. Det skulle jeg aldrig have gjort. Ja. Så kom jeg. Men det var fordi skolerne de begyndte at slutte forskelligt. Fra Ishøj til Tostrup? Ja. Aha. Ja. Så jeg har faktisk ikke gået i 4. klasse. Og det var forkert. Nå, du sprang der altså til? Til 5. Til 5. Ja. Jeg har kun gået to måneder i 4. klasse. Nå, jamen det er jo gået. Det er jo gået meget godt alligevel. Når man ser tilbage. Ja. Men hvordan, altså, der var, altså, dengang der har du så været en knæk på 8-9-10 år, hvordan kom du? Altså, cykle i skole? Eller, cykle, ja. Cykle fra og tilbage. Ja. Jeg har også spurgt sådan dengang, at man var knæk, havde man noget job at rende med det ene eller andet, eller hjælp til dig? Nej, det var vedlærsfældt. Det var vedlærsfældt, Men jeg har da også prøvet at ride i skole, forresten. Okay, ja. Nogle enkelte gange, da der var meget sne. Ja. Nå, ride op til min... Ja, så blev den opstallet hen på det, der hed Tostrup Nykro dengang. Libers Hotel, de havde en rejselade. Ja, ja. Og der kunne vi sætte den ind. Og jeg kan da forresten fortælle, at min far og hans to søskende, de kørte i skole altid. De havde også en hest og en vogn. Og sådan en vogn, ja. Og det var en litauers herfra. Det var en, der kunne spacere. Aha. Og den blev også opstaldet. På samme sted. Så det var pudsigt nok. Jeg fik lavet sådan, mor lavede sådan et stykke lærred, eller hvad det var. Man kunne lægge over ryggen, og så havde jeg skolebjerne ned der. Ej, der var ikke ret mange, der kom med hest til hest i skolen. Nej, det var jo en sensation faktisk, for de var benovet over, at man havde, det var sådan, det var en islænder, jeg havde. Men det var altid, når jeg tjekkede far om, at han skulle køre mig i skole, og det var for mig i sne, du kan tage den i krækken. Ja. Den og så arbejde også. Og jeg var ikke ret gammel, da jeg fik den. Jeg var sørme ikke mere end 5 år. Mm. Og jeg kan huske det, som det var i går, da jeg fik den. Jeg fik den i julegave. Jamen, altså, ja. Og det var for øvrigt. Du kender Marius Christensen som vognmand. Ja. Han var i 4-5 år på gamle så i går, som forkald. Inden han blev vognmand, ja. Og det var ham, der kom trækkende med den juleaften. Og jeg glemmer det aldrig. Ja, det tror jeg, det har været. Ja, det kan jeg love dig. Mm. Og han var frisk lige så glad for at skulle afløbe af den. Det tror jeg godt, Den stod jo opstalt. Jeg måtte jo ikke se den. Den var opstalt over på Ishøjgården. Aha. På ny Ishøjgården. Ja. Nå, den kom det op. Ja. Så. Ja. Den havde vi øvrigt meget glæde af. Hele vinterkrigsårene og under hele krigen. Der var jo meget sne dengang, der blev jo ikke ryddet på vejene. Mm. Og jeg havde en temmelig stor kæld, og så når jeg kørte ned, og den havde far fået sat stænger på, og så kørte jeg med min hest der ned på slæde, og så kom alle andre børn, og så bagefter, og så kørte vi rundt i hele landsbyen. Ja. Og det så var jeg populær. Ja, det tror jeg. Jamen nu er vi sådan ved det, altså landsby, det var også dengang, der var forretninger og alt muligt i landsbyen. Der var en købmand og en bager. Ja. Det er der på hjørnet stadig. Det er der, hvor der stadig er. Der er vist frisørsalon. Ja, ja. Hvor lå bageren henne dengang? Lige overfor. Hvis du altså, kommer... Det er omkring missionshuset eller hvad? Ja. Missionshuset ligger overfor, ikke? Ja. Lige ved siden af. Lige ved siden af, eller? Ja. Og der var der bag. På den anden side var det den, der ved Søndergren, der går der. Ja, det er med på, ja. Og længere ned mod Pilemøllevej, der lå så mejeriet her. Der lå mejeriet, ja. Og så ud jeg på der. Ja. Ja. Så var der andre forretninger i området dengang, eller? Det var der. Nej, der var de der
Og så, ja, så var der brusen oppe ved Torslundvej. Ja, ja. Nå ja, det er, hvor der nu er. Ja. Jeg ved ikke, hvor det er. Nej, der er noget boliger, tror jeg, hvad det er. Ja, ja, ja. Der var en brugsforening deroppe. Men Marius, det er jo så ham, jeg senere kom til at kende som vognmand. Ja, Marius, ikke? Ja, ja. Han blev i byen og blev gift og så videre. Ja, han blev gift med købmandens datter. Mm-hmm. Og hans Jensens datter, Margrethe. Ja. Havde han mange børn, eller hvad? Hvad? Havde han mange børn? Marius? Nej, den anden der, købmanden. De var vist ikke mere end 10. Nå. For jeg havde nemlig der var flere børn der. Der var seks drenge og fire piger. Nå, hun var en ud af de ni der, så. Som, og han blev, jamen, det var de forresten. Alle dengang, det var meget almindeligt. Posten havde også 10, og smeden havde 10, og fodmesteren havde 12, og pilemølle havde 10-12 stykker. Og der var, de, sikkert, der var gang i avlen, der var grød i luften dengang. Ja. Men Marius, han endte så nede, eller landede, eller byggede hus så nede. Ja, på han blev i Ishøj. Ja. Det var han. Og jeg ved, han endte, eller ikke endte, men han boede så til sidst ude på Åsgrænden i Torslunde. I nogle af de nye. Ja, i nogle af de nye. Nogle af de nye, ja, ja, ja. Så, ja, ja. Men det var sådan et sidespring, men du gik så ud af skolen i fjerde mellem. Ja. Hvor vi så efter nåede frem til 48, og hvad? Ja, så skulle jeg, så var jeg først, var jeg halvt år hjemme. Jeg kan ikke huske det. Ja, det var hele året, hvor jeg så kom ud og skulle se andre landbrug på Sjælland. På gårde rundt omkring? På Sjælland. Hvordan man drev landbrug. Ja. Og først var jeg på Store Bøndergård, og så kunne jeg godt tænke mig at se, hvordan det foregik på de rigtig store gårde, på godserne. Så var jeg på 2-3 godser. Hvor du altså både arbejdede og boede? Ja, ja, ja. Ja. Og det er altid fascinerende, for det var jo, især på de to af dem, at det var sådan en helt lille landsby, sådan i gods med medarbejdere. Ja, det tror jeg nok, ja. Der var rigtig mange, der var, kan du huske, sådan på Høvdingsgården, der var vi, jeg tror det var 42, jeg talte. Det var op, og der var beskæftigelsen dengang. Hvor der både var kale og piger til at tage. Ja, alt muligt, og ja, det var mest gift. Nå. Med gift mennesker. Ja. Men det var dengang, der det kunne kaste sig af, så der var plads til en tjener og en chauffør. Der var økonomi, ikke? Der var bedre økonomi. Ja, nu var han jo også automobilhandler inde i København. Nå, så det er blevet nok noget, men ja. Der var mere plads til det dengang. Ja. Du har også nævnt højskole, har du også? Så kom jeg på Aalrup og havde en dejlig tid derovre på Fyn, ja. På Aalrup Gymnastikhøjskole. Mm-hmm. Det var jeg meget glad for. Var det noget, du sådan selv havde lyst til, eller var noget, din far og mor sagde? Ja. Synes, du skal... Far, han lokkede mig lidt, for far havde også været på Aalrup Højskole. Men det var den, der lå lige ved siden af Gymnastikhøjskolen. Gymnastikhøjskolen blev først bygget i, var det 1920, så vil jeg huske. Mm-hmm. Og far, ja. og far var på Aalrup Højskole, som lå ved siden af Gymnastikhøjskolen. Ja. Men de kom meget over på Gymnastikhøjskolen, okay. Og sagde bare, det ærger mig, at jeg kom for tidligere over, jeg ville hellere være på Gymnastikhøjskolen. Og altså, det er nok ikke nogen helt tilfældighed, du er kommet? Nej. Kommet det over, Så var der, jeg var sammen med Peter Hansen fra Strandgården i Ishøj. Vi er vokset op sammen, og vi tog det over sammen. Men det der med gårdene i Ishøj, du har også stadigvæk bekendtskab med mange af de, eller nogle absolut, af dem på gårdene. Ja, ja. Så selvom du har boet herude i et halvt hundrede år, så er det stadigvæk... Nu for eksempel Peter og Ole Hansen fra Strandgården kommer jeg mig sammen med gamle måder. Og Strandgården, det er dernede, hvor Vejlåparken ligger nu her. Den store bebyggelse. Ja, du må ikke spille. Det er det. Jeg har prøvet at finde den. Jeg kan ikke finde den mere. Ja, og der er kommet mig som barn. Ja. Det var det, som oprindeligt hed Ishøjplanen, men så kom til at hedde Vejlåparken. Okay. Der ligger Strandgården inde i hvert fald, ja. Ja. Jamen, Ole og Peter har fortalt mig, at jeg skal bare køre sådan og sådan. Men jeg har aldrig fortalt mig samtidig. Men de var så en af dem, der solgte fra til kommunen dengang i hvert fald. Det var allerede 1960. Ja, det har været begyndelsen af 60'erne, sikkert. Ja. Og der var mange af gårdene dernede, hvor vi har snakket om navne. Vibeholm. Ja. Og... Vibeholm, det var Poul Larsen. Og Pilegaards Vinge og Landløs Vinge. Det var bager, ikke? Det var bager, ja. Ja, ja.
Bredekærgaard. Ja, Brede, det var jo så. Det var jo Ågaard, der det havde. Det var Ågaard, der havde det. Som jo er ja, Bredekærgaard, ja. Så var det også Adrian på Lillevejgård, Pilegård. Ja, hvad de hedder alle sammen. Mosgård. Enghavegården, ikke? Ja, det er længere ude. Det, det, jo, ja, helt op mod Valdensbæk, ikke? Ja, op mod Valdensbæk. Ja. Så også vi var også længere op ad, så Nordmarksgården, ikke? Og den kender vi jo også i dag, ikke? Ja, Udsen Erik Rasmussen, ja. Så ja. Ja, ja. Han var jo mig, altså mig sammen med. Ja. Vi har spillet lumper i over 50 år. Ja, det kommer jeg ind på sådan med din fritidssyssler til sidst. Ja. Så, men hvad så, altså landbrugsskole har du også nævnt, at du... Ja, så da jeg var færdig med den praktiske uddannelse, så skulle jeg prøve at have lidt teori. Og der blev så valgt Næsgaard Agerbrugsskole nede på Stubbekøbing. Ja. Men du siger, at den praktiske, det er det sådan en uddannelse, ligesom at blive håndværker? Altså man er nogle år til det ene, og så får man nogle... Jo, man prøver det hele. Ja. Og det har sådan vejet, været en 3-4 år, inden man sådan... Eller? Ja, jeg kan ikke huske, hvor det er. Ja, det var sådan noget lignende. Ja. Ligesom en håndværkeruddannelse. 5 år. 5-6 år, eller sådan noget lignende. Ja. Men der var du så... Der var jeg halvandet år nede. Aha. Ja. På skole. Ja, det, var det sådan kombineret både husholdnings og nej, så det på skole? Nej, kun landbrugsskole. Kun landbrugsskole. Ja. Ja. Og den ligger der stadigvæk, men den fungerer ikke som landbrugsskole? Nej, desværre. Den er lige holdt op. Ja. Men dengang, der var det jo, kunne der jo kun komme 25 elever hver den 1. november. Mm-hmm. Det vil sige, så var vi jo 50 om vinteren. Ja. Der havde det været et hold et år, mm-hmm. når vi kom til november, ja. Så skulle de være den afsluttende vinter. Aha. Og sommeren var vi så delt, så, og så var vi i praktik ude på gården. Det er jo også nære gård. Der er jo var der 600 ton land til. Ja, det er nede på Færdelse. Ja. Så. Så der var vi med i høsten hver anden uge. Ja. Vi var delt lige over. Nå. Men der har du fortalt, at du blev færdig så i 56. Ja. Foråret, 56. Akkurat. Og så jeg har spurgt dig, hvad gjorde du så? Der fortalte mig ja, så sagde vi jo det om vinteren, og hvad vi nu skulle tage os til, når vi var blevet så kloge. Ja. Nå, vi var så vi var fem. Seks stykker, der besluttede, at vi ville prøve at ud og se den store verden. Og vi valgte så at rejse til Amerika. Det har da været noget af en... Det var dengang var det... Det har da været noget af en, ja. Hvor I sejlede, går ud fra selvfølgelig. Vi sejlede. Og vi sejlede fra England. Vi var først i England endnu, i 8-10 dage. Hvor I var? Var I 3 eller 4? Det blev ikke... vi var 5. I var 5? Ja. Ja. Og så sejlede vi fra England med den store Queen Elizabeth, oceangående, der var jo hele by. Sådan en 6-7 dage. Vi var meget imponeret af den. Ja. Og den var jo hurtigt gående. Vi var derovre på godt 4 dage. 4 dage, Og den der så blev vi så spredt, ja. Vi sejlede til New York, ikke? Hvad bare? Ja, I sejlede til New York. Vi sejlede til New York. Og kom igennem den der, altså med det der ud på Ellis Island, så ser jeg min ord. Akkurat, det var ligesom, at vi er jo enig i Kubo, så jeg nær sagt. Ja, når man har været der, så ligger det jo ikke ret langt fra det forjættede land. Nej. Altså, men man skulle lige igennem. Vi skulle vise alle papirer. Vi skulle lige igennem, at man var rask og... Akkurat, og vi havde jo papirer med, og vi var blevet røgnet på, fordi jeg er hjemmefra ind. Vi havde billederne med liggende op. I tog ikke hvad som helst, ikke? Nej, det gjorde vi ikke. Nej. Men, vi var tre, der kom ret tæt på hinanden derovre på hver sin farm i New York-staten. Ja. Og de andre to, vi var så med seks. Ja, og de andre tre, de kom længere vestpå. Ja. Da vi så havde været der i, rundt over, vi var på kvægfarm, og vi havde ikke ret langt med fra hinanden. Det var ligesom den... Så du tager Roskilde, Korsør, kan du bruge længere fra, vi ikke fra hinanden, og købte en bil med det samme, som vi var sammen om. Mm-hmm. Og så havde vi noget der gangen. Så kunne vi komme rundt. Ja, ja, ja.
Og men vi var der. Ja. Vi må da ikke sige det, men vi var der ikke ret længe. Nej. Nogle af os, for vi ville se landet. Vi skulle ud og opleve noget. Vi skulle ud og opleve noget, og det kunne vi ikke med den hyre, vi fik. Nej. For inden vi tog hjemmefra, der var det store hyre, omregnet i dansk penge. Mm. Men da vi kom derover, omregnet købekraften. Men det korte og lange, det var så, ja, at vi besluttede til en skøn dag, så siger vi, nu stopper vi. Og så tog vi videre. Og så, hvor skal vi køre hen af? Og så, hvor går vinden her, ja, og hver klokken, ja, solen er der, vi skal den vej. Skal den vej, ja. Og det gjorde I så et års tid? Det gjorde vi i et års tid. Hvor I både var i Nord og i... Ja, ja, vi kørte så op. En af de, jeg rejste sammen med, havde fået fat i en adresse. Og op mellem Chicago og Milwaukee, ja, hvor vi var anlægsgarner. Det var faktisk et stort foretagende. Ja, det... Og der tjente vi mange penge. Det var noget, der kunne mærkes. Det var noget, der... Og så da byggerne blev koldt, så skulle vi ud i varmen, og så kører vi igen, så kører vi ned igennem Midtvesten, ja, og igen så... og endte ud i Los Angeles. I Los Angeles, ja. Og så fik vi et job der, og kørte i et halvt år. Og jeg var frist været med til at bygge kirke i Beverly Hills. Aha. Det var en oplevelse. Det vil jeg godt. Det var en oplevelse. Ja, det vil jeg tro, ja. Mm. Men og jeg har spurgt dig sådan, hvem sprog, hvor god var du til det, og der siger du, jamen vi gik så i København. Ja, nu lærte jeg jo selvfølgelig noget skoleengelsk, ja, men for at vi skulle blive dygtigere til sproget, der havde min far sagt, inden jeg tog afsted, hvad han også gjorde, da han var i England, det var gået ofte i biografen, og der er ikke nogen tekst ned under, gå og piske til og lytte, ja, til sproget. Og det gjorde vi, og det hjalp utrolig meget. Ja. Og lige sådan, når vi så fjernsyn, der var jo lige fjernsynet, der hvor jeg var, der var kun sådan en lille fjernsyn, det var man det. Men vi lærte der lidt. Det havde vi jo ikke engang hjemme dengang. Hvad? Det havde vi jo ikke engang hjemme dengang. Nej. Så det har været spændende. Men vi klarede os godt med det, ja, for så vidt. Men da det år var gået, I havde lov til at være der et år, eller fået noget op? Ja, det lød visumen på. Ja, og så gik det retur igen. Ja. Har du, det var sådan et uddannelsesvisum, vi fik. Jamen, det har ikke været så dumt heller at tage det. Nej, jeg var meget glad for det. Da vi nåede Chicago dengang, kan jeg huske, der havde vi ikke... Vi havde jo ikke penge. Nej. Og det gik os ære for nær at skrive efter nogen, ja, hjemme. Og så da vi fik job der havde... Jeg kan huske, jeg havde ikke mere end 69 cent på lommen. Og ham, der havde fest, han havde $2 og nogle cent. Ja. Så vi fik... Og det var en fredag, vi fik jobbet. Og der var der sådan et udhus, der fik vi lov at bo. Og jeg var ikke forudlønnet, eller hvad? Nej, vi var så alene hos bossen der, så siger vi sådan og sådan, vi starter, nu var der jo en uge til det lønningsdag, ja, og vi kunne få det der konto, bliver der konto? Selvfølgelig boss, ja, og så fik vi sådan, så vi kunne klare os, ja, en uge. Men det var sjovt at prøve. Ja, det vil jeg tro, ja. Men har du bevaret bekendtskab til nogle af de der gutter der, eller er det så mange år siden, så... Ja, nu den ene af dem er død desværre for et par år siden. Ham havde jeg meget... Men du har haft kontakt med? Ja, havde jeg meget kontakt med. Og så er der ham på Fyn, ham har jeg ikke så meget kontakt med mere. Men så vendte du hjem, og så blev det hverdag jo. Og så nærmer vi os jo stedet her, hvor vi bor her nu. Du kom, ja, hjem så... Jeg kom så hjem der i 57. 57, ja. Og så var det, som jeg indledte med at sige... Jeg går her. Har du haft siden 59, så? Ja, det var 59. Så der er altså gået et par år, hvor... Jeg har gået et par år derhjemme, ja, hvor jeg bestiller andet ude at se på gården. Ja. Det var træls. For det vi gerne vil have, det, ja, det var enten for dyre, eller også var det ikke til salg. Nej. Men så ramte det. Men jeg ramte den der her, og den var også dyr, ja, dengang. Men der kunne du jo få lidt hjælp, så er din... Jamen, det skal det ikke lade sig gøre. Hvis ikke man har fået hjælp, så er det jo komplet umuligt at skaffe så mange penge. Ja. Og dengang, bønderne på egnen her, de rystede på hovedet. Og den gård har cirka samme størrelse som din far. Det var almindelig samtale, kan du gerne klare den i tre år, så er det godt. Ja.
Og nu er det altså gået nogen 50. Ja. Jeg tror, jeg klarer den til min tid. Ja, det tror jeg. Det tror jeg også, når vi kigger op. Men hvad den størrelsesmæssigt, så er den ligesom den... Ja, det blev den, ja. Ja. Din fars, der er også godt i 100 tønder. Der er 60 ja. Hektar. Men så begynder vi sådan at blive nutidigt, næsten i hvert fald. Du træffede din kone så, og I blev gift... I 61. I 61. Ja. Og din kone hedder Grete. Ja, hun hedder Grete. Hun er fra Ballersbrønden. Ja. Og I har fået tre børn? Vi har fået tre børn. Dejlige børn. Ja. Det har to piger og... Vi lærte hinanden at kende op på det, der hed den gamle selskabelige forening. Over i Roskilde. I Roskilde, ja. Nå. Det var i stedet, hvor landbefolkningen mødte. Aha. Og der var, det var dengang, der skulle man... Det var på... Så var din kone også ud af... Ja. Der også ud af... Dengang, der var det... Ja, der skulle man bestille... Det var på Hotel Prinsen i Roskilde. Ja. Og der skulle man så bestille plads 8 dage i forvejen. Så mange kom der. Og der var... Og en gang om året havde vi det også... Hvad hedder det? Teater. Ja. Og det var sjovt. Men indtil fjernsynet kom frem, og så sluttede festen. Dilettanter, hvad der har været, hvad han lavede dengang. Ja. Ja. Men dine børn, altså en af dem ved jeg, Karen, hun... Ja, hun er Ishøjer. Hun er blevet Ishøjer, i stedet for sin far. Ja, og tæt på gamle Ishøjgaard. Ja, i hvert fald Ishøjgaard. Hun er nabo. Ja, næsten, ja. Eller er nabo. Ja, hun er jo nabo, det er De to andre, de er også næsten lokale. Ja. Anne Mette, som er den ældste, hun bor i Grundsømagle. Mm. Og arbejder, hun er salgskonsulent heroppe i det der agrofirma Scanhors i Roskilde. Ja, og din søn... Og Karen, hun er, hun er det midterste. Hun er lægesekretær heroppe i Himmeløfristen, da hun lige kom. Der har hun været der godt i år. Ja. Og hun var uddannet, handelsuddannet i Roskilde. Andel, den der hed Andel dengang, Roskilde Andel, i korn- og foderstofbranchen. Og så er der så skipper hun det, så prøver hun for at prøve noget andet. Og så er der den sidste tilbage. Drengen skal vi ikke have med af. Han er uddannet landmand, og har der bevis. Aha. Men han er sprang fra. No. Han fandt noget, der var mere interessant. Så og lidt mere penge, med... Så der er ikke nogen, der lige står for døren nej, til nej, det er desværre ikke. Og det er heller ikke så let, har jeg også forstået at overtage en... Nej, det er jo et problem, fordi selvom man forærer den, så skal de betale. De må overtage den til 15% under ejendomsskyldsvurderingen. Mm-hmm. Men det er over 15%, det er skattefar. Ja. Og det gør det jo altså vanskeligt for unge at starte i dag. Ja, det gør det. Og der går jo noget tabt. Der er jo ikke noget, der hedder bondekultur mere. Noget, der hedder hvad? Bondekultur. Nej. Der var der jo mange år i en bondekultur. Ja. Men det er du ikke op med. Nej, det er, jeg ser helt ubetonet. Nej, der ser helt ubetonet. Ja, men det var der jo. Ja. Og den gik så over i industrikulturen, ikke? Ja. Og hvad er den nu? Det ved jeg ikke. Men vi nærmer os sådan en afslutning i hvert fald, men jeg er ikke, den gamle gård op, jorden, hvis vi lige skal have med, hvad der er sket med den jord, der lå til, den bliver jo ikke dyrket mere, gamle Ishøjgaard. Der er noget helt nej, der solgte den så til elektronikfirma i 1991. Har du nævnt, ja. Så... Og der er lavet golfbanen. Der er lavet golfbanen for det, ja. Og i bygningerne, der er... Er der noget? Ja, i studiet, der er, administration, der er administration, og elektronikvirksomhed i udlængerne. Stor aktivitet, som slet ikke er det samme. Ja, du har selv været oppe. Ja, var der oppe i går, så det er noget helt andet, end det var dengang, ja. De købte den garnisøk, og så købte de gamle Kaplev, som vi er nabo med over til Greve Kommune. Ja. Lige over på den side. Og Kanehøjgård, den indgår så i, også i det der golfhaløj? Det indgår i det golfhaløj, Så de har altså næsten 200 sådan en golfbane. Ja. Men vi var lige ved at komme lidt ind på din fritidssyssel også. Altså, du spiller kort i hvert fald. Ja. Fast. Eller hvor fast er det? Jamen,
Så skal vi til at gå til den gamle klub. Som og vi har kun 2 minutter tilbage, hvis jeg siger. Nå, ja, gamle klub, der startede vi, da jeg kom her fra Amerika med Niels Erik Rasmussen. Ja, som er på Nordmarsgården, ja. Ja, på Nordmarsgården, ja. Og ude i Knudsen, og på Marbjergholm, her i Marbjerg, og på Clausen, Kærsing, og Per Ellegaard-Dæk. Men I spiller stadigvæk, eller hvor tit gør ja, nu, det? Ja, vi stilles altid hver tirsdag. Hver tirsdag, ja. Men nu er vi desværre mistet en, Per Ellegaard, og det er ligesom, der faldt i benene af det, og nu spiller vi hver 14. dag. Nej, det går det på skift, så? Ja, det går på skift. Og så spiller jeg hver mandag eftermiddag i Roskilde, og vi håndværker på en, der er vi. Men så er der andre fritidsdage, der var, ja, du sagde jagt, det var du ret. Jamen, jeg har altid godt kunne lide at gå på jagt. Ja. Mærkeligt nok, fordi far interesserer sig ikke. Nej. Jeg kom ret hurtigt ind i det. Men det gør du stadigvæk? Går mig op i. Ja. Det, og ja. Politik, det har jeg også spurgt dig, det er ikke. Nej, du har ikke været i hvert fald engageret i det. Nej, det har jeg ikke. Nej. Det er jeg ikke diplomatisk nok til sig. Nej, det tror jeg også, at du har ret i. og så har jeg sådan som noget af det sidste skrevet, jamen helbred, du ser jo, hvordan det du har. Jamen jeg har det samme godt, ja. Jeg har også sådan været lidt. Jeg har aldrig haft så travlt som efter, jeg blev pensionist. Nej, du kan godt få tiden til at gå her, men. Ja. Men gården, altså jorden her, den er bortforklaret. Men den er bortforklaret, det har den været et par år nu. Ja. Så jeg holdt op, da jeg blev 75. Men bygningerne her, dem skal jeg holde. Dem går du og dem, det tager du. Ja, de bliver malet hver år. Ja. Så der er, der er nok at se. Ja. Jørgen, det har været, vi har været langt omkring. Det har været rigtig. Jamen, det har været morsomt at sidde og tale med dig om det der, og få nævnt lidt af det gamle Israel, lidt af, fordi ja. Når jeg engang ikke er mere. Det er sådan lige sidste termin, I får en. Jo, men vi har jo sådan en slægtsbog, som du har lovet, at den vil du godt. Din far var meget ivrig. Ja. Men det er jo ikke det samme. Nej. Den får du ikke halvt så meget ud af. Nu skal du huske på, over hos Kirsten Larsen, jeg kan huske, at hun strøede sand på gulvet. Ja, det har du nævnt på Ishøjgård, ikke? Var det på Ishøjgård? På Gamle Ishøjgård. Jo, på Gamle Ishøjgård. Ja, oppe i stuehuset. Og sand på gulvet ind i deres det kaldte opholdsstuen. Ja, jeg kan huske alle stuerne, og soveværelser, og der var 3 alkover, hvor den ene kom op til Roskilde Museum. Mm-hmm. Og alle de gamle ting. På den ene af alkoverne, der var der 12 så store til dæktalerner. Jeg sad op. Det gjorde man jo i gamle dage på alkoveren. Ved du, at alle har været en alkover? Ja. Det er da sådan, at man ligger ind i sådan en telt, nærmest. Så. Og jeg har for øvrigt, nede i jagthytten hernede, kisten fra Gamle Ishøjgård fra 1819. Den i original farve. Hvad havde man i den? Hvad brugte man den til dengang? Til at opbevare sin ting i. Ja. Og jeg kan godt hisse dig at sige, at den er tung. Det er en egetræskib, og den er stor. Og der måtte flytte firma til at komme ud med den. Vi kunne ikke få den ind her. Det tror jeg godt, Nu har du ikke været inde i stuen. Der stod den, der var den kommet op. Der stod i havestuen, over hos de gamle. Ja. Og der skulle den så ud, da de flyttede. Så havde far i flytfirma til at bære den op ad trappen, og op på rapportet. Ja. Der var en stor hål til stuen derude. Og der var kun plads. Men her. Der kunne ikke have den. Og jeg har været langt med min søn, kan du ikke prøve at. Jeg vil gerne have den til at gå videre i linjen. Ja, det kan jeg godt. Men det er jo ikke det, at få sådan en ind i en almindelig villa. Du kunne have fortalt mig længere endnu, kan jeg. Men jeg er sikker på, vores fotograf, som vi også siger tak til, han er ved at sige, at båndet er ved at løbe ud for. Så Jørgen, tusind tak for, at vi måtte komme. Jamen, det var morsomt. Ja, det var meget.